Med denne øvelse vil vi i løbet af de næste 4 minutter forsøge at lindre din hovedpine. Sæt dig godt til rette på stolen og varm dine hænder op. Masser nu dine ømme og spændte nakkemuskler langs kraniekanten. Forestil dig, at du bevæger musklerne der, hvor de sidder fast på kraniet. Du får på denne måde musklerne til at give slip og slappe af. Og pust ud. Knyt hånden. Læg hånden på musklerne lige under øret og drej hovedet til den modsatte side. Lav nu øvelsen på den modsatte side. Læg nu hænderne på overkæberne. Lad hænderne trække underkæben ned mod kravebenet, mens du slapper af i underkæben. Og pust ud. Læn dig frem. Hvil albuerne på bordet. Læg fingrene på musklerne i tindingen og masser tindingemusklerne med langsomme cirkulære bevægelser. Først med uret, og masser nu mod uret. Træk vejret stille og roligt og sæt fokus på at puste godt ud. Læg fingrene på musklerne mellem øjenbrynene og masser nu musklerne her med cirkulære bevægelser. Ret dig op. Læg fingrene lige under dit kraveben. Drej underarmen ud til siden og ind mod kroppen igen. Flyt fingrene langs musklen. Fra brystbenet og helt ud til skulderen. Gentag nu øvelsen i modsat side. Læg hånden op på toppen af skulderen. Grib let om den ømme skuldermuskel. Lav så let et tryk, at det ikke gør ondt på skulderen. Samtidig skal du lave langsomme skulderrotationer. Tænk på at trække skulderbladet så langt tilbage som muligt. Pust ud og gentag øvelsen i modsat side. Her til sidst skal du lave skulderrulninger med begge skuldre på samme tid. Husk at trække hagen ind. Og pust ud og slap af.